Jamen, jeg hedder Anne Lea, og jeg underviser på første semester. Og jeg har været så heldig i år at få tilvalgsholdet, som er hold D. Og før jeg kom her på Syddansk Universitet, så har jeg været freelancer i rigtig mange år. Blandt andet været i Danmarks Radio. Og så har jeg, inden det, der var jeg fastansat på aviser. Men de sidste 4 måneder har jeg haft orlov, hvor jeg har rejst rundt i Mellemøsten, som også var det sted, jeg var i mest, da jeg var freelancejournalist. Og nu er jeg så kommet tilbage og klar til at undervise igen. Og nogle af mine artikler vil man kunne læse i Amnesty og høre i radioen på P1, Danmarks Radio.